Amager. Og uden for sæsonen, hula bula. Jeg elsker rom og cola. Stop, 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 Johnny Madsen. Hvad er du gang i? Hvad fanden, Lilleholdt? Hvad fanden laver du her? Hørte du ikke, de sagde Danmarks store troubadour? Jo, og så gentager jeg. Hvad fanden laver du her? Det er sgu da mig, der har 40-års jubilæum. Jo, det har jeg sgu også, du mindst. Jeg indspillede min første plade i... En kæmpe brandert. Ja, det er omkring. Nå, nu du alligevel er her, så lad os spille noget sammen. Du holder snitterne for den violin der. Jeg er tinnitus nok i forvejen. Sjovt nok, at det skulle komme fra dig. Når Johnny spiller guitar, så er hans fingre som lyn. Ja, ja. De slår aldrig ned det samme sted to gange. Det er ikke skide bag, hva'? Hvor fanden er min guitar henne? Hey, den ligger på min røv. Jeg har fundet. Jeg har lyst til at spille noget historisk, som hylder den jyske poesi, mytteriet på fregatten Jylland, eller måske en sang om Jens Langknivs syge moster. Hvad siger du, Johnny? Så siger jeg, så tager vi en af mine. Så nogen som os har jo brug for en kæreste. Johnny, stop, stop, stop. Det er jo ikke din. Det er Poul Krebs. Er det det? Jamen, så tager vi bare den her. I et land uden høje dværge. Det er Michael Falk, og det hedder Bjerge. Nå, Falk og Krebs. Er det dus med dyrene? Der er fandme ikke meget, du kan huske, hva' Johnny. Kan du overhovedet huske, hvad du lavede i går? Ja, i går? Ja. I går, jeg kan garantere dig for, at jeg ikke vaskede hår i hvert fald. Ej, jeg var i mit atelier på Fanø. Jeg malede et kæmpe stort oliemaleri med titlen Den enarmede fisker fra Brov spiller poker med billedet Kit på den flerfarvede færge til Fanø. Kort og godt. Ja, ja. Johnny maler jo bare med pensler. Selv maler jeg med ord og metafor. Indtryk, som jeg henter langt ude i den jyske natur. Ja, der er sgu ikke den kvabrede af Gud nogen, der ikke har sin egen sang, der. Jeg elsker at gå en tur i plovfugerne. Duften af gyle og kolort. Altså, bare jeg snakker om det, så kan jeg igen mærke den duft. Nej, du mundskyld, jeg bare møge mig for fanden. Johnny, nu ved jeg, hvad vi gør. Vi tager den, vi altid slutter af med i Daltons. Åh, ja, Dalton-trio der. Var det ikke den der trio med dig og Allan Olsen? Nå, du kan da huske lidt fra, Johnny. Ja. Hvad fanden var den tredje? Lige meget. Du hænger bare på, og I andre, I skal også synge med. Kom så, spillemand. En troubadour, en troubadour, ud af den jyske muld. Så fuld af folkets poesi, eller bare skiefuld. En troubadour i mål og dur, syng med på melodi. Jeg vil spille for folk og fæ, men uden violin. Hej ho, en troubadour. Hej ho, en troubadour. Afsted på tur i mål og dur. En ægte troubadour. Sing med! La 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 la. En rigtig troubadour. Ja! Yeah. La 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 la. En rigtig troubadour. Sing med! Ej, for helvede. Ej. Ej, for helvede. Så færgen i havn, mine damer og herrer. Den her fiol, den købte jeg af en skjald i Harboøre. Men når han tager den fra den, så bløder begge mine ører. Jeg er mere til noget med klodser i. Min kunst skal være beskidt. Det er derfor Johnny han vasker røv og hår i akvavit. Hej ho, troubadour. Hej ho, troubadour. Pas det på tur i mål og dur. En ægte troubadour. Ja! La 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 la. En rigtig troubadour. Ja, vi lærer! La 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 la. En rigtig troubadour. Ikke? La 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 la. En rigtig troubadour. Sidste gang! La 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 la. En rigtig Hvad skal du, Johnny? Jeg skal hjem og skie. Det er jo tredje gang i dag.